Hey, du skal fandme ikke filme og tænde os. Laver du den her også? Hvordan er det der til Skive Festival? Det er helt fedt. Det er fuldstændig vildt, mand. Lad mig sige sådan, det er ikke lige så mange, som der var sidste år, men det er sgu okay. Hvad har højdepunktet været? Højdepunktet, altså, det har været i går. Partytelt derinde i går. Fuldstændig fedt. Enormt, ikke? Så skal vi hen på Spektrum i aften. Hvad skete der i går? I går? Ja. Hvad tror du? Var du sammen med Musi? Jeg var sammen med Musi. Så skal det være. Sådan skal det være. Thank you.